Velkommen til et dyk ned i de mystiske vandene i de norske legenderne. I dag skal vi udforske historien om Nøkken, vandånden som bor i isolerede indsjøer og elver i Norge. Ville du våge at møde ham på en mørk nat? Legenderne fortæller, at Nøkken opstod som en naturånd, en ældgammel kraft fra de dybe vandene. Han siges at være knyttet til farerne ved indsjøer og elver, og minder os om at respektere naturens mysterier. I den norske traditionen bliver Nøkken beskrevet som en skikkelse med mange former. Han kan optræde som en blæk og forførende mand, eller som et monstrøst væsen fra vandet. Musik er hans våben. Han spiller fortryllende melodier på fiolin for at lokke sine ofre. Lydens kraft fra Nøkkens fiolin er så fængslende, at de som hører, den mister sin egen vilje. Melodierne leder ofrene til vandkanten, hvor han trækker dem ned i dybet. De gamle fortalte, at hvis du hørte mystisk musik nær en indsjø, skulle du dække ørerne og aldrig se mod vandet. Mange historier handler om rejsende, som forsvandt, lokket af Nøkken under nattens slør. Selv om faren var stor, fandtes det måder at beskytte sig på. At bære en genstand af stål, som en kniv, eller råbe navnet hans 3 gange højt, var kendte metoder for at skræmme ånden bort. Ifølge andre legender kunne man bryde fortryllelsen ved at kaste en sten i vandet. Mange troede, at Nøkken valgte sine ofre blandt de, som var følelsesmæssigt sårbare. Musikken hans resonerede med deres inderste følelser og gjorde det umuligt at modstå. I dag står Nøkken som et varsel. En påmindelse om de skjulte farerne, som lurer i Norges vilde natur. Hans legender inviterer os til at reflektere over fascinationen og frygten for det ukendte. Vi vil gerne høre din mening. Tror du, at disse historierne bare er fantasi, eller at noget faktisk skjuler sig i Norges stille vand? Skriv i kommentarfeltet, hvad du ville gjort, hvis du hørte Nøkkens hypnotiske melodi en ensom nat. Hvis du likte denne rejsen ind i de norrøne legenderne, tryk på like-knappen, abonner på kanalen og aktiver bjællen for at udforske flere mystiske historier. Til næste gang, og husk, vær forsigtig med det, som kan skjule sig i skyggene,